Hav. Vi har fået det ud. Og lukket overtrykket ud. Jeg bruger sådan en messingklods her til at løsne med. Her har vi et stykke værktøj, der er lidt krum i spidsen, så vi kan komme ind og påvirke Batman, som vi får mere at høre om hjemme. Det der midterventilen, den skal I huske, virkelig huske at tømme ud for tryk, så I ikke får for den i hovedet. Og så I kan... Dernede ved S-logoet, der sidder Batman, og den kan godt være møgsvær at ramme, når man ikke har det rigtige stykke værktøj. Så det er det, vi prøver. Det kan godt tage en halv times tid. Det er lidt træls, men nogle gange går det stærkt, andre gange gør det. Derfor så smider vi bare den her Batman ud. Den sidder lige der. Det er sådan en klemme, der klemmer imod kanten, så vi ikke kan få den op. Nu skal vi bare have den skilt ad, så vi kan få den der dimmer væk. Den der skal bare flyttes derover, og jeg bruger en træstub, men det er langt nemmere at bruge noget med hul i, hvis man lige har det. Jeg havde bare lige min træstub ved hånden, og den virkede rigtig fint. Man twister den af. Og så tager vi en tang, og så piller vi den ud. Så. Den ser sådan her ud. Smid den endelig ud. I skal ikke bruge den til en skid.